ud, den. Det ser rigtig fint ud. Det falder. Nu vil jeg lige gå rundt og filme skaderne, som de ser ud nu. Ja, soppebassin. Havde René en pumpe med? Havde René en pumpe med, eller? Nej, det er det, jeg ikke, hun har. Nej, det er måske heller ikke. Nej, det kan man sige. Jeg synes, det der vil være det vigtigste, er at Ja, en finde, af... den slår fra. Hvad var? Det er der vide, hvorfor den slår fra. Ja, det er nok ledningerne, som vi gætter på, ikke? Jamen, så det er bare ikke i den rækkefølge, det vil bare ikke ske. At vandet stiger. Så pumpen virker. Ja. Så burde der Ja, ikke det er rigtigt, det er rigtigt. Men så der er et flydebolden, eller andet, der har... den der bold, har måske sat sig i klemme. Ja, så skal det være sådan noget inde. Ja. Fordi den kunne vi jo heller ikke rigtig finde. Ej, her er der også et rum. Nå, der er kattene. Jeg har fundet den ene kat. Ej, et lille Sofus, eller hvad det hedder. Nå. Skal jeg lige prøve at... Ja. Nå, men nu slukker vi det her.